Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Denne her lille UFO, det er en af Clovers smarte udviklinger. Clover er jo et japansk firma, og der gør virkelig meget i at tænke nye og nemmere løsninger for os, der syr. Denne her, den opbevarer synåle med tråd. Og man kan have op til 10 synåle siddende klar i denne her lille rundel. Så man kan have sin nåle trådet med mange forskellige farver. Det er praktisk, hvis især du kvilter, eller hvis du applikerer, hvor du skal bruge mange forskellige farver hele tiden, jamen så sidder nålen lige klar. Når man skal parkere sin trådede nål, så lægger man tråden dobbelt, og der skal ikke være nogen knude for enden. Og så finder jeg en ledig plads her, der er simpelthen nummer på pladserne her, og skubber nålen ind. Og jeg skubber nålen ind, så den lige flugter med de blå takker her. Så kører jeg lige så forsigtigt rundt, til jeg kommer om til slissen her. Trækker den ind under og holder den her ind under min hånd, så jeg har lidt spænding på tråden. Og så kører jeg rundt ind til tråden forsvinder og er viklet op herinde. Og hvis jeg så skal bruge en ny farve tråd, jamen så trækker jeg nålen ud, og så glider tråden lige så fint ud her. Og så har jeg min orange tråd klar. Så parker nålene med trådet i og hold styr på de trådede nåle. Skulle det gå helt i fisk herinde, jamen så er det lige at åbne på den lille skrue, så kan man tage dækslet af og få trådene fri. Så fin måde at opbevare sine nåle på, og de kan blive lukket ind med låget her. Praktisk løsning, så det er nemt at holde styr på alle sine trådede nåle.